Goddag og velkommen til den danske brumbasse. Mit navn er Brian, og du er inde på min station, min kanal. Buja! Velkommen til. I dag så kigger vi på belysning. Hvordan jeg har fået det her til at se sådan her ud. Lad os prøve at køre baglands. Situationen er den, at jeg tror, jeg har for meget lys herinde, og jeg skal have tonet det ned. Fordi når jeg kigger på mange andres videoer, så er det ganske, ganske lidt lys, de faktisk har på deres videoer, når de sidder inde i et lokale, inde i et fast lokale. Så det tænker jeg, det kunne være en rigtig, rigtig god idé lige at sørge for, at det var det, i stedet for det her. Fordi jeg har nærmest rumstationen Mir 3 herinde. Alt for meget lys, med andre ord. Så der tænker jeg lidt, at vi tager bare lige, og så gør vi faktisk lidt piller den ned, måske, jeg ved ikke. Og så tænker jeg måske, at man tog og lavede nogle faste punkter, hvor man ligesom satte noget lys på, der reflekteret af på noget hvidt og overgav et større bredt lys, som jeg vil undersøge noget nærmere. Det er sådan set, det er bare det, der foregår. Det er mig, der tumler rundt og fjoller rundt med det her. Det skal pilles ned, så jeg ikke har så meget lys op, og det lys, jeg har, det jeg har. Så skal der ikke bruges mere, tænker jeg. Og så tager jeg til der, tænker jeg måske forhåbentlig, jeg kan bruge nogle af de der spots, der sidder deroppe i loftet. Fordi meningen var sådan set, at jeg troede, at hvis jeg tog og plantede en dels masse lys deroppe, så ville jeg fjerne alt, hvad jeg havde skygger ned bagved. Men det gjorde det ikke. Jeg skulle stadigvæk bruge de her frontlys og sådan noget. Du behøves tre lys. Det er to frontlys og så et baglys. Og så kan du lave noget skygge og nogle andre ting og sager, hvor du ikke har så kraftig oplyst side af hovedet, og så har du lidt mørkere side af hovedet. Og det kan se meget lækkert og sprødt ud, hvis du gør det rigtigt. Og det har jeg ikke gjort indtil nu. Det er lidt en skam, for jeg har undersøgt det meget og kigget meget på det. Men synes et eller andet sted, jeg har haft et okay resultat, de gange jeg har gjort det. Men nu har jeg været rundt og kigget på andre. For eksempel bare sådan en som Holst. Han har to spots og en i siden. Og det er nok til at kvæle det skygge, og det giver et utroligt godt lys og en fantastisk udseende på hans green screen. Ja, så har jeg så også Svante Rink. Han lyser også vores grøn screen op. Problemet er så bare det, at vi slår sig bare med nogle andre ting og sager. Det er for lidt plads, og så kommer der en bule og en skygge og en ting og en sag. Men der bruger vi altså kun to lys til at lyse green screen op med. Så i bund og grund, så tror jeg faktisk, det kunne være rigtig, rigtig fint. Det kunne være rigtig fint, hvis jeg bare fik noget rigtig lys, noget ordentligt lys. I stedet for det, jeg har haft gang i her, fordi det er noget jøl og pang. Så det skal pisse ned, tænker jeg. Så jeg prøver at se, om jeg kan bruge det i andet foretag, i stedet for det heroppe. For det sidder deroppe, jeg har faktisk ikke brugt det siden. Der har brugt den der til at lyse det op. Til at lyse grønskærmen op med. Og nu har jeg ikke haft grønskærmen herinde i et stykke tid. Fordi den har transporteret frem og tilbage mellem mig og Svante, så. Så lad os bare komme i gang nu her med det her. Pille ned. Jop, jop. Piller vi os lige lidt i øret. Ja, så piller vi ned. Og det der store badunlagen her, hvor jeg også, det skulle være med til at dæmme lyset, så det bliver sådan et blødt lys i stedet for. Det er det derovre, det skal bruges til. Det er ikke nogen brugt til det her, eller for. Det er så galt inden i. Brug så meget energi på sådan noget pjat, men så er det ikke engang virker pjat. Altså pjat virker ikke så. Det er fjollet. Ja, det er jo så meningen, at jeg skulle pille det der ned. Det har jeg så ikke gjort. Jeg ryddede op på bordet i stedet for. Og dag iblandt, så kommer man frem til det her. Det er ikke i dag, og det var ikke i går, og det var ikke for nyligt. Men det er de her forbistrede valgmøder, vi har her i Danmark. Med folk, der bare overklister ting på papir og så videre. Og laver brochurer og folder og alt muligt andet, ikke også? Og så står man lidt og tænker på, jamen, hvad er miljøet egentlig? Er der noget af det her? Er det her godt for miljøet at smide sådan nogle ting og sager efter folk? Når vi nu har så meget elektronisk, så tænker jeg, så kunne man da have gjort det på den måde i stedet for. Men nej da. Lad os endelig gå ud og brænde en masse penge af på papir, pap, alt muligt dejlige lækre ting, som vi bare lige kan smide direkte ind i kakkelovnen og brænde af. Eller smide direkte ud i containeren herude, og så kan det ud til genbrugspapir igen. For det er da så meget at tænke på miljøet, ikke også? At lave det her valgkampagne. Nu ligger det ud i entréen og klar til at blive smidt ud. Jeg ved ikke, kunne I bedre tænke jer måske at se bordet? Se, det er blevet ryddet op. Nå, hvor det fint, hvor det fint, hvor det fint. Jeg er fuldstændig ret i. Det er mega fint, jeg har selv lavet det. Altså både oprydning og faktisk også lavet bordet. Jeg har sat en plage på en anden ting, og så det er bare så godt det hele. Hvordan er jeg kommet til at ødelægge? Og hvordan er det? Jo, den sag derude i mit glasskur sommer og vinter over. Og det kunne jeg altså ikke tåle. Det er også derfor noget af det der
Det er jeg faktisk aldrig fået lært. Jeg tror aldrig, jeg har fået det sendt ud til her. Det er måske noget skidt. Det kunne man godt lave om. Det tror jeg. Så det vil jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af. Eller også. Så får jeg ryddet så meget op på bordet, at vi faktisk kan tillade os at lave et lille klip omkring linser. For det skal jeg. Det skal vi have snakket om. Skal vi snakke om linser? Det skal vi. Det værste ved at have sådan en kontor her, eller sådan en ting her, det er og noget, du selv har lavet, i stedet for noget, du går ud og køber, og du sætter dig for, at det er sådan, det skal være. Og så stadigvæk har et kontor, hvor du kan blive ved med at ændre på ting og sådan noget der. Nu er jeg jo gået i gang med loftet og pilt. Vi tager lige min stol over. Nu er jeg gået i gang med loftet og fået pilt det stof dernede, så det ikke dækker ind over her. Fordi jeg har en masse lamper og lys heroppe, som jeg har vist jer tidligere. Og det er bare træls, fordi jeg troede jo, det var fint, og der skulle masser af lys på, og man skulle have en masse fint ovenlys. Og så sidder man og studerer en masse forskellige YouTube og finder ud af, at det faktisk mørkt på den ene side og lyst på den anden side er det, der ser cinematisk ud. Og cinematisk er det, som alle folk åbenbart gerne vil kigge på, og det er det, alle folk siger, det er bare top dollar, og det er det, folk vil have. Så er det lidt... Så er det lidt svært at komme og så være fuldstændig oplyst og overoplyst. Så jeg skal åbenbart lige i gang med at underbelyse. Så jeg skal pille en masse lys ned. Og så ved jeg ikke lige, hvordan jeg så skal gøre det, men... Arme og finde løsning. Det bliver jo næsten nødt til. For godt skal det se ud. Så det er også rart for jer at se på. Når jeg så først har sat det op, så tænker jeg, så bliver det ved med at være sådan. Så sætter jeg et kamerastativ derom bagved. Og så er det fast monteret der. Så jeg bare kan skifte min kamera ud, som jeg har lyst til. På sådan en quick release plate, som jeg har kørende. På faktisk mange af mine ting egentlig. Også som jeg kun har tre. Det er sådan en plade som den her. Det er sådan en flexarm. Snap, sådan, så har vi en fast vinkel der. Men det er sådan en her, sådan en quick release plate her. Og så er mit kamera, det står så helt derovre. Super! Så tager man det her, og så gør man bare lige sådan her. Swoopty! Så sidder den fast der. Det er tossigt godt. Det kan du godt se. Og så når man så skal have den af igen, så gør man bare lige sådan her. Quick release, som man siger. Ja, hvis man så selvfølgelig gav samarbejden, det gør man så ikke lige der. Det er en quick release plate, det er det, man bruger den til. Tossigt godt udstyr. Og så sådan en flex arm som den her, den er faktisk også ret praktisk. Så lige, nu skal man passe på fingrene selvfølgelig. Sådan der. Så sidder den der, og så knækker man den der, og så holder man den fast der, så er den faktisk bare fast. Og så kan man bare lige med et, så er den fuldstændig fleksibel her i flere retninger. Og den kan sådan set plantes lige som man har lyst til. Når man så tænker, at det er lige der den skal være, så skal man selvfølgelig bare ikke. Så er den selvfølgelig fast monteret ude i den ende, og så har man kameraet her, så man har lige den vinkel, man gerne vil have. Og så siger man, at det bliver lige der. Bumti. Og så bevæger den så ikke mere. Det er altså lidt smart. Det er lidt smart. Godt at have sådan en. Og det er også godt at have en quick release plate. Fordi så har du hele tiden, uanset hvilket kamera jeg har, så har jeg en quick release plate til den. Så kan det bare skifte ud. Hvad skal I gøre med det her over? For at være helt ærlig, jeg magter ikke den her opgave igen. Jeg kan huske, hvor lang tid det tog mig om at sætte det op. Det var ikke særlig fedt. Og nu skal jeg det hele ned igen. Nej. Ja, jeg må nok hellere se at komme i gang før. Det kommer sjovt nok ikke ned af sig selv. Så var det bøllemis. Jeg kan ikke finde ud af, er det for lidt eller for meget lys, jeg har herinde. I forhold til det look, som jeg gerne vil køre med at følge nogle af de andre. Fordi det ser bare lidt sprudt ud, når man kigger på det. Og så ikke for meget ovenlys, heller sidevejslys. Og det der nede, det kan man faktisk godt kalde en negativ fylde. Den sluger noget af det her lys her. Så man får sådan en mørk, dyster side på den ene side. Det er selvfølgelig bare gardin, som jeg bruger til at hænge. Men tydeligvis perleplade op i. Gør det også. Ja. Simpelthen. Så har vi lige været over i værkstedet og hente noget remedier, så vi kan komme i gang med det her. Så må jeg nok hellere lige skifte vinkel på jer. Så I kan følge lidt med i toppen. In the top. In the top up. Look up top. Jeg ved ikke, hvor meget I går glip af, men jeg har lige pillet stoftæppet ned. Og tabt tre skruer på gulvet, tror jeg nok. Så den vil jeg lige prøve at se, om jeg kan pille den. Men det lykkedes mig i hvert fald at pille noget ned. Og det vi så gør nu. Det er jo sådan set at skille det der apparat ad. Hvor kan vi gøre det henne? Det kan vi ude på spisebordet. Kunne vi også gøre det inde? Vi gør det inde i det nye sted. Jeg har nemlig lavet studie nummer 2, nu skal I bare se. Så prøver vi lige igen. Se mit hoved er med den her gang.
Ikke lige for hårdt. Woohoo! Jeg sagde, at jeg gik fra værkstedet i dag uden mangler, men det har jeg så gjort alligevel, kan jeg se. For jeg mangler sådan en fineste lille stjerneskruetrækker. Eller fladkærvet skruetrækker, for at kunne pille det derfra. Og hvad er nu ellers så lavet af Happen Good. Happen Stjerne Good. Good Good. Nis så Good Good. Så det skal jeg lige over hente. På værkstedet. Og så tilbage. Nej, jeg skal ikke bruge min skæv bidder til noget. Så prøver vi at se, om vi kan finde sådan igen. Okay. Bum, så fik vi lige en fladkær og skruetrækker. Og resten af udstyret samlet. Og så tog jeg lige en stjerne med Justin Kase. Man ved jo aldrig med ham fjolleren. Men vi skal pille alt det her fra. Så har jeg de tre, jeg skal bruge. Så er spørgsmålet bare, hvordan jeg sætter dem op nu, og hvad djævlen skal vi derinde. For vi får det ordentlige belysning der, som I gerne vil have. Det kan vi så sidde og fundere lidt over. Jeg har haft lidt tid til at fundere over, hvor jeg hende. Ja, det er ikke noget sted. Jeg har haft lidt tid til at fundere over tingene i. Kom frem til følgende. Jeg tager den her og sætter i væggen. Og så tager jeg og bruger nogle af de knapper her til at finde ud af, hvor meget lys skal jeg have. For jeg tror ikke en er nok. Jeg tror, jeg skal have 2-3 stykker på et hvidt karton. Så det kaster jeg mig ud i nu her ved at starte med at koble dem på det her. Og så kan jeg så finde ud af, hvor mange skal jeg bruge. Fordi sådan set, i stedet for skal jeg ud og pille 3 af, så er jeg nøjes med at sætte 3 i. Det er lidt smart. Sådan. Det var det. Så er sådan lidt proppe den i væggen her, og så kan vi allerede se, om der er lys på skidet. De står alle sammen i 0, så lige får det ikke ondt i øjnene lige sådan overløbigt. Og det kan ikke nå! Typs. Vi trækker lidt i apparatet. Skrøm. Ja da. Så passer vi på, at det ikke siger pum. Det er højst syg, den ligger i. Ja, se nu der. Og næste. Du, og der, og så. Yep, så er der lys på, det kan jeg godt love jer for. Fino. Der er liv i skidtet. Så må vi ind og finde ud af, hvordan det så skal sættes op. Det er næste træk. Det er næste træk. Det gør vi lige. Det er ikke godt med en masse tænketanketid. Så er vi i et helt mørkt lokale nu. Og jeg har ikke fået sat lyset ordentligt op, men jeg skulle gerne kunne tænde her. Så kommer der lige lidt lys. Det gør der. Så må vi se. Og den peger herover af. Altså en kunne i princippet være nok. Lad os prøve at give den 2 mere. Der får vi 2 mere. Så det ser faktisk ikke engang dårligt ud. Så skal vi have noget fill light herovre bag det, tror jeg. Får vi det der? Det gør vi faktisk. Så mangler jeg bare lige her. Yeah. Så mangler jeg sådan set den derovre. Jeg kunne godt tænke mig, når jeg fik noget strøm. Så spiller det faktisk, synes jeg. Okay, det er måske også lige... det får I lige op i masken, det der. Er det den, I får op i masken? Det er nok. Men hvis vi nu lader de tre der, ikke? Det er ikke grim belysning, det der. Og det er 100 ISO. Det ser da godt ud. Og så er der fed light herovre bagved. Vi kunne eventuelt lige tage og rette jer lidt op. Lad os prøve det. Hvis vi havde noget til at fylde op med heroverfra. Bare sådan en anelse. Det fungerer faktisk rimelig godt, tror jeg. Goddag og velkommen til den danske brumbasse. Ja, så virker det ikke så harsh. Det er det, de kalder cinematisk belysning, det her. Vi kan tage en mere også. Så ved jeg ikke, hvor vi er hen. Så er vi bare ude i darkness. Den er det faktisk en af de gode. Den fylder rigtig godt ud, den her. Den kan vi godt lide. Ja, jeg sidder og kigger over på min skærm for at sikre mig, at belysningen ser ordentligt ud. Og det bør vi normalt ikke gøre. Vi bør kigge jer i øjnene, ikke også? Boop. Lige der, lige præcis. Hvis jeg så har haft en anden kulør på end lige sort, så er det nok været rigtig godt. Men det er simpelthen det her, vi skal ud i. Det må vi jo prøve. Der bliver godt nok kastet en masse skygge om bagved, men det tænker jeg ikke lige, det er så nødvendigt for os at vide. Men det her, det kaldes cinematisk belysning. Efter hvad jeg er orienteret, men det kan jo godt være, at jeg er langt fra. Og så kunne man putte sådan et blåt filter over, der giver et lidt mere behageligt dæmpet tonet lys, i stedet for det her meget hvide, skarpe lys. Men det skal jeg lige arbejde lidt mere med. Jeg skal lige have det her til at fungere. Men jeg synes, det her det er faktisk et rigtig, rigtig godt resultat indtil videre. Så 2 styks kan gøre det. Så kan man så spørge sig selv, skal man så tage at putte den her ned som fill light herovre et eller andet sted over bagved? Det kunne man måske godt gøre. Så lige lægge den sådan der.
Jeg skal i hvert fald bare ikke lyse lige op. Hvad er det derinde? Prøv det. Vi tænder. Nej, vi slukker. Så lige finde den, vi skal tænde det. Den der. Hvad sker der? Kan I se det? Så nu står jeg meget bedre ud også. I hvert fald den her sektion herovre. Det skal vi lige arbejde lidt med. De her tre lamper her, det tror jeg, det er dem, der gør. Så det her, det går hen og bliver faktisk helt okay noget. Det bliver spændende. Det var alt, hvad jeg havde at sige for i dag. Tusind tak, fordi du gør at kigge forbi. See ya, take care, cheers. Nej. Så tusind tak, fordi du gør at kigge forbi. Hold den flyvende. Bzzz. Prøv min kaffe. Min kaffe. Nå, den er her ikke. Og det er timelap for det sidste batteri her, mens så har vi to andre batterier, der ligger herovre. Ligger her, bare ligger her og laver ingenting, så ligger lige dem herovre, så kan de ligge herovre i stedet for. Så ligger de bare lige herovre, de har to andre batterier der, ligger bare lige der og laver ingenting, og så. Thumbs up, like og alt muligt. Lad være med at bruge det ord. det er en timelap det her, så det er okay, og det her det har vi højst sandsynligt klippet fra, fordi jeg står bare her og snakker og laver ikke en ski. Må jeg den der kulør med? Ja, det gør vel ikke. Den giver ikke lyset ordentligt fra sig. Så skal den her ud. Så skal den her ud. Fuck, det giver noget ordentligt lys. Hvis ikke giver den tonen fra sig. Jeg skal jo lige have lidt med. Jeg kan måske lægge den ned sådan der. Hvad gør den så? Så giver den sådan en... Ja, der er lige en ledning hernede foran hernede. Så giver den sådan en grønlig skær derovre bagved. Kunne vi få det til at være et andet sted, tror jeg? Nå, jeg har sagt tak for nu. Jeg vil lige arbejde lidt videre med det her, men nu har jeg i hvert fald set grundprincippet i det. Fill light, fill light, fill light, fill light, og så headlight eller mund. Headlight. Ligesom på biler. Det er ikke engang sjovt. Kan I have det rigtig, rigtig godt, og tak fordi I gad at kigge forbi jer, den er smuttet. See ya, take care, cheers, adios, amigos, bye bye, mine. Hold den nu flyvende! Alt det lys, man skal huske at slukke fra, for at kunne slukke en scene. Det er helt åndssvagt. Der er noget galt i Danmark, det vil mølle med eller hylde og hylde til. Du-dum-tsch-dum-dum-tsch. Bare tegne drengen af jorden, kan man få det, som man vil. Du-dum-tsch-dum-dum-tsch. Åh, på noget disco-lys.